Massey Ferguson 4180 er den største af i alt to modeller fra Massey Ferguson med variabel kammer. Den har lavet baller op til 180 cm. Vi har taget den med i marken. Velkommen til Power Gear. Vi starter herude foran med at kigge igennem presseren, fordi herude foran vil pick upen, og Massey Ferguson har udviklet rigtig meget i forhold til den tidligere model for at øge kapaciteten på presseren. Og det har det gjort ved at øge diameteren her på nedholdrullen, og halmreven her, som også var på den tidligere, den er gjort løs, så flow bliver endnu mere jævn ind til rotoren. Under reven der har vi selvfølgelig pick upen, og pick upen den er uden kulissestyr, hvor man har 5 rækker fjeder, og i øvrigt nogle fjeder, der er ekstra lange. Og til sidst en snegl i hver side, så man får halm ind foran snitteren. Snitteren i rumbatterserien, den kan vælges med 13 knive, 17 knive og 25. Og den med 17 og 25, der kan man så også vælge at køre med halvdelen af knive op. Og den funktion til at skifte mellem halvdelen af knivene, den foregår fra displayet. Herinde bag ved venstre sideskærm, det ser man først og fremmest en ekstra rullenet. Der er plads til i alt 3 rullenet på maskinen. En her, en foran bindeapparatet og en i bindeapparatet. Herinde der har vi en fritidskobling, der gør, at hvis man presser en stanses med fuld af halm, så kan ballen rende løs, uden at den egentlig trækker hele maskinen med sig rundt. Hernede har vi trækket ud til pick-up'en, og selvfølgelig også med sikkerhedskobling. Og bindebrættet, det er også nyt her med Massey Ferguson-serien. Den rulle, der er i brug, bliver spændt op mellem 2 kejler her, og nettet føres rundt omkring bremsen, op over fordelerarmen her, og ned mellem en gummivals og en fast vals, og så videre ned til et bånd. Og så bliver selve bindingen simpelthen fodret af en elmotor, og direkte ind i pressekammeret. Selve knivskuffen her under rotoren, den kalder Massey Ferguson for Hydroflex. Og de kalder den Flex, fordi at den har en fjeder herinde bagved, som gør, at bunden kan flexe eller åbne sig lidt, hvis der kommer store klumper eller hård belastning ind under rotoren. Så man kan sige, at bunden den giver sig lidt inden, at den egentlig sætter sig. Og ellers er der selvfølgelig den hydrauliske del, der kan lukkes op manuelt, hvis den har sat sig helt. Den her hydrauliske del, den bruges også, når kniven skal skiftes. Lukker man skuffen ned, udløser knivene, og så skifter knivene inden fra ballekammeret. Når man har knivskuffen åben, og selvfølgelig bagloven, og udløst knivene herovre i højre side, så hiver man bare de her blændeknive op. Sætter kniven i.
låser kniven igen. Op med knivene, og så afsted med knivene. Alle rundballpresser, der hedder Extra, de er med Isobus. Og det vil sige, enten så kan de køre i traktorens egen terminal, eller som her med deres egen Isobus-terminal. Det her er den største mulige Isobus-terminal, der kan følge med en Mads Færgesen rundballpresser. Så kører man endnu i sin egen traktor, så får man selvfølgelig lidt større display end her. Men ellers så er displayet og brugerfladen fuldstændig ens på dem her, og også på de mindre Isobus-skærme. Og det er meget, meget simpelt. Man går simpelthen ind og stiller sin ballemål selvfølgelig, hvor stor de med, man gerne vil køre med. Så kan man se heroppe, hvad man har sat den til, og når vi kører presser, så vokser grafen stille og roligt opad. Vi kan vælge mellem manuel og automatisk binding. Vi kan se her, at vi har 13 knive, hvis altså der var knive i. Og ellers så kan man vælge herover, om det er pick-up'en eller knivskuffen eller knivene, vi gerne vil have til at hæve og sænke på vores fjernudtag. Og lad os lige runde af herover på højre side af maskinen. Her bag sideskærmen, der har vi først og fremmest oliebeholder til smøring af alle kæder. Der er også blokker her ført frem til fedtsmøring til de fleste lejer. Nogle få af dem skal smøres direkte ind på lejet. Og fra næste år bliver det mulighed for at tilvælge centralsmøring på hele maskinen. Ellers så sidder der selvfølgelig knive her til snitteren. Der er nogle ventilblokker her om til pick-up og kniv osv. Og vi har et trækket til vinderbræt osv. Selve bagklappen, den er låst af en ret kraftig arm her. Så det skulle altså ikke muligt for en for stor balle at bryde ud alligevel. Det er jo så en gennemgang af Mads Færgesens 4180 rundballpresser, altså storebroren i de to modeller, de har, en 160 og en 180 cm model. Fra næste år er det muligt at bestille sin Mads Færgesens rundballpresser med et LS-kit, og faktisk også et TIM-kit, der gør, at presseren bliver styret udelukkende fra terminalen, og et TIM-kit, hvor presseren så småt kan begynde at overtage styringen på traktoren osv. Så mangler vi lige det vigtigste. Presseren her bag mig, med det ekstra styr, nu står med Isobus-skærm og brede hjul, koster lige i underkanten af 460.000 kroner.